Ja, hej. Det her det er så Bianca Fornils aflevering om vores gærforsøg. Og teorien bag de her forsøg, vi har lavet, det er, at vi vil se på noget gæring, som er den proces, hvor levende celler de frigør energi fra sukkerarter under iltfrie forhold. Og det vi så vil se på er et enzym i gær, som simpelthen fungerer som katalysator for den her reaktion, og det vil sige, at den ligesom sætter reaktionen i gang og får den til at forløbe meget hurtigere, end den ellers ville foregå, som den ville foregå 1000 gange langsommere. Og de her enzymer i gær, de omdanner simpelthen sukkerarter til alkohol og energi. Og i det her forsøg har vi brugt glukose, og så skal der komme noget alkohol ud af det. Og så ser vi på, hvilke forskellige faktorer, der har indflydelse på enzymernes aktivitet. Altså hvor hurtigt de her reaktioner de foregår, og hvor hurtigt den får omdannet det her substrat, som er sukkerarten, til alkohol. Så har vi nogle forskellige grafer. Ja, den første vi har her, det er temperatur og aktivitet, og så ser vi her på x-aksen, at der har vi de forskellige temperaturer, der er blevet brugt i de forskellige forsøg. Og så massetabet, og altså enzymernes aktivitet herpå, for jo mere substrat de omdanner til etanol og energi, jo mere vil opløsningen tabe masse, og det er derfor, det er den, der er på alle y-akserne, og viser enzymernes aktivitet. Jo højere, jo mere aktivitet. I den næste har vi så, hvordan substratmængden har en indflydelse, og den er så på x-aksen her, og der er to forskellige, der ser forskellige ud, det vil jeg komme tilbage til. Og så har vi inhibitor, hvor der også er to forskellige, der vil også komme tilbage til. Og så har vi, hvordan gærmængden har en indflydelse. Og den tager vi lige fra starten. Til at starte med her, så kan man se, hvordan temperaturen har en indflydelse. Og der kan man se, at det her det er to forskellige forsøg, den blå og den røde. Og de ser lidt forskellige ud, men følger nogenlunde samme kurve. Og det er så fordi, at under forsøget har nogle af dem været lidt kolde i noget tid, og vi ved ikke hvor meget, så det er sådan mangel på variabel kontrol. Men vi kan alligevel generelt se af dem, at til at starte med, så stiger det meget bræt. Og så bagefter så falder det lidt og stiger sådan lidt, og det er fordi, men vi kan i hvert fald se, at den optimale temperatur på det her, det ligger efter de her 20 grader, og så omkring de der 20-40, og måske lidt herude, men det er i hvert fald over 20 grader, og det er simpelthen fordi, at de her enzymer, de fungerer bedst ved den temperatur så. Og altså, den bratte stigning til start, det er fordi, at lige så snart de stiger i temperatur, så vil selve molekylerne bevæge sig hurtigere, både i enzymet og substratet, det vil sige, at der er større chance for, at de møder hinanden, og dermed større molekylaktivitet, og dermed større aktivitet for selve enzymet og reaktionen. Herefter så vil den måske begynde at falde lidt, og det er så fordi, at når den når en for høj, altså længere ude, end vi er her, så vil den nå en for høj aktivitet, og så fordi enzymer de er proteiner, så vil deres bindinger simpelthen blive nedbrudt, og så vil de ikke komme til at kunne lave den funktion, de skulle, og så vil den simpelthen falde længere herudaf. Men ja. Og så her så kan vi se, hvordan substratmængden har en indflydelse, og det er simpelthen det sukker, vi har brugt, og maden til gæret. Og vi kan se her, at i starten så stiger det mere og mere, og det giver god mening, at vi har en bestemt mængde gær, og så jo mere substrat vi putter i, jo mere har de at spise, og dermed jo mere aktive vil de være ved at spise det. Men så kan man se her på den næste, at der falder det simpelthen igen. Og man kan se, at den her den går fra 0 til 15, mens den her den går fra 10 til 30, og det er simpelthen, altså det kommer bagefter den anden altså. Og umiddelbart så vil man tænke, at her så kommer der til at være mere og mere mad, og så har de det bedre og bedre. Og så her så er der ikke længere nok mad, men der burde egentlig være samme aktivitet, fordi selvom gæret har for meget mad, så vil der stadig være nok mad til alt det gær, så derfor så burde den være, altså blive ved med at være lige grafen, selvom der begynder at blive flere gærceller. Men det der simpelthen sker, det er, at der kommer til at fungere en osmose, når der er for meget substrat, som simpelthen trækker væsken ud af gærcellerne, og derfor så vil gærcellerne begynde at dø. Og så derfor så vil den begynde at falde, fordi at
at gærcellerne dør og dermed ikke kan være aktive længere, og så derfor så vil den gå helt i nul, når der kommer til at være alt for meget substrat i forhold til gær. Ja. Og så her på den næste, så kan vi se, hvordan en inhibitor har en effekt på aktiviteten. Og så vil jeg først lige sige noget om, hvad en inhibitor er. Og det der jo er med de her enzymer, det er, at de er som sådan en slags lås, hvor der passer en nøgle i, og det er det her substrat, som det så skal omdanne til energi og alkohol. Men det man så kan putte i, det er en inhibitor, som passer ind i det her nøglehul, men ikke for at få reaktionen til at forløbe, og dermed simpelthen hæmmer og gør det omvendte af katalysatoren. Så når vi putter lige meget enzym og katalysator i, så vil reaktionen simpelthen ikke ske, og så derfor så hæmmer den reaktionen. Ja. Og så kan vi så se, at den første graf her, altså den ser meget, i princippet så burde den jo falde, jo mere inhibitor der var. Og de her to forsøg, det er jo det samme, men alligevel så ser de forskellige ud. Men her kan man se, at der er kun tilført 6 ml. Og svingningen ser meget voldsom ud, men den svinger faktisk kun på 0,5 gram i massetab. Mens den herude, der er der tilført 20 ml, og den svinger henover fra 0 til næsten 1,5. Og der kan man se et meget mere generelt fald. Og det er så fordi, at jo mere man tilføjer, altså henover jo længere tid, jo mere generelt en regression vil man komme til at kunne se. Fordi det er det her, vi ønsker at se, at jo mere inhibitor, jo mindre gæraktivitet vil der være, fordi hver inhibitor simpelthen går ind og hæmmer de her enzymer. Og så går vi til den sidste, hvordan gærmængde har en indflydelse. Og der kan vi jo se, at jo mere gær der simpelthen er til at fuldføre det her, den her reaktion, jo mere gær der er til at spise sukkeret, jo mere aktivitet vil der være. Altså, ja, og det er derfor den stiger sådan her, og så går lidt ned, fordi jo tættere den kommer på substratmængden, det er jo dens optimum. Så efter det, så kan man ikke kunne tilføje mere gær for at se mere aktivitet, fordi vi kan ikke putte mere gær i, end der er mad til dem, og så derfor så vil aktiviteten ikke længere stige. Så ja, det er det. Og vi kan simpelthen konkludere på det her, at der er mange forskellige faktorer, der afgør de optimale forhold for det her gær og den her reaktion. Og man skal både holde øje med mængden af substrat, så helst ikke skal være alt for meget højere end mængden af gær. Og den optimale temperatur, som i hvert fald er over de her 20 grader. Så jeg lige kan finde graden. Ja. Som i hvert fald er over de her 20 grader. Og man skal selvfølgelig ikke putte for meget inhibitor i, fordi det gør det omvendte af det, vi gerne vil have, hvis vi gerne vil have optimal aktivitet ud af vores enzymer. Ja. Og en gærmængde, der svarer til den mad, der er til gæret. Altså substrat til enzymerne. Og det var det. Tak.